Her hos Jellebo Udlejning er kunden altid i centrum, både erhvervs- og private kunder. Vi har et fornuftigt samarbejde med mange udlejere i hele Danmark. Det gør, at vi kan levere stort set alle former for maskiner. Men ofte er det også vores egne kunder, der bruger vores maskiner andre steder i landet. Små og store gravemaskiner, skurvogne, læssemaskiner, dumper, små og store lifte og meget andet. Vi har udstyr til enhver opgave. Det vigtigste for os er, at kunden går herfra med en god oplevelse. Jamen, vi leger her hos Jellebo Udlejning, fordi at her er nogle kompetente mennesker, der kan råde og vejlede i, hvilken type og hvilken størrelse materiale vi har behov for. Desuden så fungerer materialet altid, og maskinerne er klargjorte og rengjorte, således at vi kan komme hurtigere ved med projektet. Vi sikrer altid, at kunden får en grundig instruktion i brugermaskinen. De er ikke bare kunden en maskine. Hvis ikke vi føler, at kunden er 100% sikker på, hvad han skal bruge, spørger vi ind til, hvad han skal lave. For at sikre, at han får den rigtige maskine, så han kan udføre sin opgave sikkert, hurtigt og med bedst mulig økonomi. Maskiner vaskes og tørgøres efter endt leje, så den er rar og indbydende for den næste kunde. Sker der noget med vores maskiner ude på byggepladsen, er vi også klar med hurtig service. Maskinerne leveres hos kunden til aftalt tid og på aftalt adresse. Her ved Jellebo er vi medlem af Liftkontrolordningen. Det vil sige, at vi får service en gang årligt af eksterne værksteder, som også er godkendt af ordningen. Force kommer og kontrollerer og tager stikprøvekontroller på en vis procentdel af vores lifte. På den måde holder vi en stor sikkerhedsmæssig standard og funktionsdygtighed. Her hos os har vi de bedste og gladeste kunder.